Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Igor Stukkanal. Her har vi nordjysk anmelderstog. Nordjysk anmelderstog Lindt. Nordjysk anmelderstog Lindt nummer 4. Nordjysk anmelderstog Lindt nummer 4. Mit navn var Igor Stukkanal. Husk at smide den video et dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video herfra Sindal Station året 2020. Herfra Sindal Station året 2020. Husk at smide video et dobbelt like.